Så velkommen til dig, Marianne. Tak skal du have. Du vil fortælle os, hvordan det går i slangens år, og det ser dystert ud, siger du. Ja, det må jeg indrømme. Det ser ikke så positivt ud, som man godt kunne ønske sig. Slangens år starter som bekendt her den 10. februar og går frem til den 30. januar næste år. Og det hedder en vandslange, det vil så sige elementet er vand, og omkring det element vil vi komme til at se nogle lidt trælse ting i år. Jeg vil starte med at fortælle jer lidt om en slange, hvad det er for en personlighed en slange har. Dernæst vil jeg gå over til at fortælle lidt om, jamen, hvad sker der normalt i slangeår? Og for at vi kan forstå, hvad der kommer til at ske i år omkring slangens år, så går jeg tilbage til nogle ret markante begivenheder, der er sket i andre slangeår. Og jeg slutter af med at fortælle om 1953, som var et meget, meget specielt vandslangeår, som primært kan, det år vi går ind i vandslangens år, vil primært kunne sammenlignes med, hvad der skete i 1953. Dernæst vil jeg fokusere på, hvad der så kommer til at ske i år. Gå over til de enkelte andre dyretegn i den kinesiske astrologi, altså slange og drage og hare og så videre. Og lige i korte træk fortælle, hvad de enkelte dyretegn kan forvente. Og så vil jeg slutte af med alle de små børn, der bliver født i slangens år, deres ascendant, det vil så sige, hvilken time på dagen de er født i. Det kommer til at påvirke deres personlighed, det man kalder ascendanten. Det vil så sige den måde, hvorpå at vi ser det barn. Men hvis vi nu starter med en slange som slangens år, som jo altså har dels af de børn, der bliver født i år, og dels de børn, de mennesker, som er født i slangens år. En slange, det er en livsnyder. Den har en kæmpe stor personlighed, og den stoler 100% på sig selv. Den er meget krævende, specielt i parforhold, og den har meget svært ved at tilgive. Så undervurder aldrig en slanges tålmodighed, fordi en slange, den glemmer aldrig, og den kan vente i årevis på at få hævn, og det gør den gerne. Ups. En slange kan være herskersyg og noget af en intrigemager og jaloux. Så når vi taler om parforhold, så at være partner med en slange, det kan være meget intenst og hit, men det kan også være meget jalousipræget. Slanger, de er elegante personligheder, de er forfængelige, sofistikerede, og de kræver altid luksus til sig selv. De går aldrig på kompromis, og det vil så sige, at en slangekvinde, jamen det er luksus, hun går ud og investerer i, og mindre kan ikke gøre det. Som jeg sagde, så har de en stærk personlig udstråling. De er meget nysgerrige af natur og har mange interesser. De har sans for detaljer, og de er meget ofte specialister på deres område. Det jeg sagde før med, at en slange var meget, deres karakterstyrke var, at de når sine mål. Så en slange sætter sig et mål, og der er ikke noget som helst eller nogen, der kan stoppe en slange i at nå sit mål. Det vil så sige, at de har en stærk vilje, og de når det mål, de har sat sig. Når det så er sagt, så er en slange også en god investeringsrådgiver eller god til penge. De er gode til at lave penge, og de er gode til at investere i penge. Så kommer vi til det, at der er rigtig mange slanger, som er clairvoyante. Det vil så sige, at de har en fantastisk intuition og omgiver sig meget, meget gerne med mysteri og åndelige, spirituelle spørgsmål. De er skarpe og gode til at planlægge, og de er passionerede i planlægningsfasen. De er meget intelligente, og med hensyn til økonomi, så har en slange altid mulighed for at erhverve sig store rigdomme.
Det, der måske er lidt negativt ved slangen, det er, at de er ikke gode til at samarbejde med andre mennesker. Det vil så sige, at det er tit og ofte enegængere på området. De specialister, de koncentrerer sig om et område, og der bliver de rigtig gode, men at samarbejde med andre, det er de ikke så gode til. Så er de fleste slanger er meget musikalske og meget kreative og er gode kunstnere. Det var sådan, hvad jeg havde at sige om en slangepersonlighed. Så generelt er det jo nogle meget, meget dygtige mennesker og intuitive mennesker, clairvoyante mennesker, specialister og med stærke personligheder. Kender du nogle slanger her i Danmark? Ja, du tænker på kendte mennesker? Ja, kendte mennesker. Nej, det har jeg ikke. Men jeg vil i hvert fald sige, at Lars Lilholt, han fylder 60 i år. Han er født i slangens år. Ja, så er han født i 53. Okay. Ja. Jamen, han får i hvert fald et godt år, så tillykke med det. Jeg har også en egen datter. Men det lyder også rigtigt, det der bliver sagt om slangen. Ja. Jeg har også en datter, der er født i slangens år, så okay. Det passer meget godt. Nu vil jeg så gå over til at fortælle om andre slangeår, fordi jeg vil gerne fortælle jer lidt om, hvad der kommer til at ske i år, som er et slangeår. Men for at kunne gøre det, så er jeg nødt til at gå tilbage i tiden, for at eksemplificere for jer, hvad er det, der kommer til at ske i typiske slangeår. Og som jeg sagde i starten i indledningen, så har vi i år et vandslangeår. Og det betyder, at vandelementet kommer til at være det, som er udslagsgivende på katastrofeområdet. Ups, igen. Igen. Hvis vi nu går tilbage til 2001, som for de fleste af os, det kan vi godt huske nogenlunde. Der har vi terrorangrebet i USA, 9/11, og det er angreb fra luften, som med flyangreb. Og hvis vi lige har det i mente, og så går tilbage til 1941, som også var et slangeår på tilsvarende vis, der har vi USA, der bliver angrebet i Pearl Harbor, og vi har starten på at USA erklærer Tyskland krig. Så har vi i USA i 2001 Milbrandangrebet, og det er på de to områder, som vi formentlig kan se noget tilsvarende i år. Hvis vi går tilbage til 1989, som også var et slangeår, der har vi i Beijing massakren på den himmelske fredsplads. Vi har fløjsrevolutionen i Polen, hvor Lech Walesa og hans solidaritetsparti vinder frem, og vi har Berlinmurens fald. Det vil så sige, vi har enden på den kolde krig, vi har enden på nogle ting og sager, som i tidligere år er sket omkring politik og så videre. Hvis vi går tilbage til 77, så har vi der underskriver USA og Rusland sammen med 15 andre lande traktaten på ikke-spredning af atomvåben. Og der har vi videnskabelige gennembrud for designede bakterier, det vil så sige videnskabelighed omkring, altså videnskaben vinder frem. Og Deng Xiaoping kommer også til magten i Kina, som er starten på den økonomi, som vi ser i Kina i dag, hvor den buller frem. Og det er Deng Xiaoping et slangeår, hvor det startede. Hvis vi går tilbage til 1965, så ved jeg ikke, hvor mange af jer, der kan huske de 4 betjente, der bliver skudt ned på Amager i København, og Palle Sørensen, politimorderen, han dernæst bliver spærret inde for nærmest livstid. Jamen, han er jo frikendt i dag. Ja, men det var et slangeår, hvor det her skete. Og vi har Vietnamkrigen, vi har fællesmarkedet, toldgrænserne bliver sat ned for at øge samhandlen, og Beatles kommer frem i USA. Okay. Det var det mindste noget positivt. Så kommer vi til 1953, og det er det år, som jeg gerne vil have, at man bemærker mest, fordi det år er lige med det år, vi går ind i nu. Inden for den kinesiske astrologi
og de her personligheder, der har vi jo en 60-års cyklus, som består af fem forskellige elementer, og vi har 12 stjernetegn eller 12 dyretegn. Hvert dyretegn har tilkoblet et element, og det vil så sige, at vi siger 5 gange 12, det er 60. Det vil så sige, at det, der kommer til at ske i år, det var det, der skete tilsvarende i 1953, og det er derfor, det har så stor betydning for os. Hvis vi starter inden for landets grænser, så får vi en ny grundlov, hvor Margrethe bliver gjort til tronarving. Ja, men det var tronarving, ja. Stalin dør i Rusland, og ligesom betegner en ny æra i Rusland, hvor at vi har i Østlandene det kommunistiske oprør. Kan I huske, da kampvognene de rullede ind i Berlin, akkurat ligesom på den himmelske fredsplads i Beijing. I Danmark, der får vi en jordskredssejr til Socialdemokraterne. Og der er noget, der tyder på, at vi også får et valg i år ret hurtigt. Og det bliver ikke Socialdemokratiet, der vinder. Det tror jeg i hvert fald ikke på. Dengang var der meget fokus på økonomien, og det kommer der også til at være i år. Der var valutaproblemerne, og der var efterdønninger efter de valutaproblemer, der var efter krigen. Og dem havde man stadigvæk ikke klaret i 53. De økonomiske efterdønninger i 1953 var efterdønninger efter sammenbruddet på Wall Street fra 1930 og de finansmarkeder, der brød sammen der. Så erhvervskonkurrencen var dårlig. I 53 der efterspørger man en større produktion, som kun kan fås ved en større produktivitet og bedre konkurrencevilkår. Man kræver betydelige investeringer, og man har fokus på det private forbrug. Det er akkurat det samme, der sker i år. Vi efterspørger en større produktion, som kun kan fås ved større produktivitet og bedre konkurrencevilkår. Det er akkurat ligesom i 53. Man har fokus på det private forbrug. I 53 der havde man en lille opsparing, og man havde begrænsede midler til forbrug. Det vil så sige, at dengang havde man ikke penge til det. I dag der findes pengene, men folk de tør ikke bruge dem. Problemstillingen er den samme. I år, i 2013, der er der en meget stor opsparing, men man prioriterer det begrænsede forbrug. Den meget dårlige produktivitet i 53 hæmmer produktionen. I USA bliver Eisenhower præsident og bryder dermed demokraternes styre derovre, og man afslutter Koreakrigen. Omkring selve naturkatastrofer, så det der sker i 53, det er, at man har en kæmpe stormflod i Nordsøen, hvor 2.385 mennesker dør. I Holland går der 2.000 kvadratmeter land tabt. England, Belgien, Frankrig, alle får følger af den her stormflod, som er århundredets stormflod. Og en stor færge sank øst for Belfast. Så det vil så sige, at det vi kommer til at se i år omkring naturkatastrofer, det har noget med vand at gøre. Og det vi ser omkring økonomi, det har vi set før. I 1953, manglende produktion, vi skal have større effektivitet. Vi har en masse penge i år, som ingen tør bruge, fordi at alle er bange for, hvad der sker. Så hvis vi lige starter med de positive ting, der sker i slangens år i år. Man har et ordsprog i Kina, der siger, at hvad der gik godt i dragens år, altså det år, vi lige er gået ud af, det kommer også til at gå godt i slangens år, og omvendt. Det vil så sige, at der sidder en masse lytter derude, for hvem det gik rigtig godt sidste år. Og de kan glæde sig til, at det vil fortsat gå godt for dem i år. Hvorimod alle dem, hvor de havde det lidt træls sidste år, der kan jeg altså ikke love, at det bliver bedre i år. Men, der kommer mere ro på i år. Det stress og aktivitetsniveau, vi så sidste år,
det bliver dæmpet noget, sådan at vi får det mere roligt i år. Vi får tid til refleksioner. Det kan der så være mange grunde til. Men altså, hvorom alt er, så får det enkelte individ mere tid til refleksioner og til meditative ting og sager. Det bliver et meget moralsk år, og det, vi ser allerede nu omkring socialt bedrageri, der bliver afsløret. Men generelt så kommer skeletterne ud af skabet, om jeg så må sige. Det vil så sige, bedragere på alle områder bliver afsløret. Der opstår, nu ved jeg ikke hvor mange, der ligesom har holdt øje med, hvad der sker inden for EU, som så den udsendelse omkring Spanien, og den naturlige økonomi, der er ved at opstå dernede, på grund af, at folk er fattige, og folk aner ikke deres levende råd, og derfra så besætter de jord og dyrker den, og de besætter huse og laver deres egen naturlige økonomi. Sådanne tiltag vil vi også se herhjemme i år, hvor at den sociale bevidsthed, den bliver stærkere og stærkere, og vi ser en hidtil uset tendens til, at vi hjælper hinanden. Det vil så sige, at vi har lyst til at hjælpe hinanden, og den sociale bevidsthed bliver stærkere. Og vi ser tiltagende tendenser til naturlig økonomi i et hidtil uset omfang. Omkring økonomien, der vil jeg gerne bede jer alle sammen om at passe på. Vi er i en recession, tilbagegang, det bliver ikke bedre. Der bliver kaos og destabilitet i mange lande. Fra februar af og så frem til juli vil blive enormt turbulent i både Europa og i USA. Der er stor risiko og tegn på, at euroen kollapser, og vi vil se knald- eller fald-aspekter omkring økonomien, det vil så sige knald- eller fald omkring de økonomiske markeder. Og det virker ikke som om, at regeringen er i stand til at løse det her. Det kommer til at virke som om, at regeringen er brandslukker. I kender godt det der med at slukke små ildebrænde rundt omkring. Man mangler overblikket, man er ikke i stand til at få en konsensus omkring en samlet plan for, hvordan landet kommer ud af det her økonomiske moras. Den manglende plan, den mangler stadigvæk, når vi kommer ud af året. Man har bare slukket brænde. Jo hurtigere man har slukket brændene, jo hurtigere er der opstået andre ting osv. Så det bliver sådan en brandslukningsår. Og politiske stridigheder det meste af året. Man vil søsætte mange forskellige økonomiske modeller. Men skandalerne hober sig op, viser sig gang på gang, og man er hele tiden nødt til... Nu siger du skandaler, hvis jeg lige må afbryde. Ja. Men der er jo mange politikere, der er fuld med skandaler. Ja, men det bliver skandaler. Men det er dem, eller er det bare almindelige sager, som bliver til skandaler, hvor man råber højt og vagt i geværet? Det bliver på alle områder. Det bliver både politisk, det bliver økonomisk, det bliver bankskandaler. Det bliver på mange forskellige fronter, hvor at vi ser, at lige pludselig rasler skeletterne ud af skabet, som jeg sagde før. Og det er også deraf, at den sociale bevidsthed vokser. Fordi at folk har fået nok. Nu gider de simpelthen ikke mere, at vi kan se det nylige tiltag omkring Danske Bank, og at nu skal man til at have en abonnementsaftale og betale for at få en almindelig konto. Folk, de vil ikke blive ved med at finde sig i det. Der kommer til at blive oprør. Regeringen vil formentlig gå ind og lave en eller anden folkebank eller noget andet, for at hjælpe alle dem, der ikke er i stand til at have en almindelig konto i en almindelig bank. Så det er alle den slags tiltag, vi kommer til at se. Men nu er det jo det, at Venstre mener jo, at der er den frie bevægelsesmulighed, og den frie, erhvervsmulighed også. Så hvis der kommer et valg, så kan det jo ikke blive Venstre, fordi så taber de jo halvdelen af befolkningen jo. Der kommer højst sandsynligt et valg, og det bliver en jordskredssejr til højrepartierne.
Hvordan det kommer til at sammensætte sig, det ved jeg ikke. Så bliver der jo virkelig forskel mellem rige og fattige jo. Ja, men den forskel kan jo næsten ikke være større. På nuværende tidspunkt. Den kan næsten ikke blive større. Vi ser en tiltagende fattigdom i Danmark, som jeg aldrig nogensinde har oplevet før. Jeg troede ikke, det var muligt, og det bliver endnu værre. Ja. Og derfor så er regeringen jo nødt til enten at mande sig op, eller også kommer der en ny regering. Og jeg tror, at problemet for regeringen, det er, at man skal hele tiden forholde sig til udefra kommende økonomiske vanskeligheder. Danmark er jo kun et lille land i den sammenhæng med Europa og EU og så videre. Og prøv at forestille dig, hvad der kommer til at ske med landet som sådan, hvis det er sådan. Man er jo i stor risiko for, at det kollapser i Grækenland, i Portugal, i Spanien. Italien har det heller ikke for godt. Men forestil dig, hvad der kommer til at ske, når Tyskland, økonomien ikke længere, når de siger stop, nu gider vi ikke betale for Sydeuropa længere. Og når Frankrig har de problemer, de har. Generelt, så vil vi se, formentlig vil vi se en borgerkrig i Grækenland, men vi vil se social uro, som blusser op i så hidtil uset omfang, og der vil formentlig blive en folkevandring nordpå, fordi det er der allerede. Men den bliver endnu større, hvor at alle de fattige, alle de arbejdsløse, de vandrer nordpå i håb om, at det rige nord kan løse deres problemer. Og så er vi da rigtig på spanden her i landet, når det sker. Fordi så er vi nødt til alle sammen at forholde os til at hjælpe andre mennesker. Og generelt, ja, min opfattelse af landet, folk generelt, det er, at alle folk vil gerne hjælpe. Men de vil jo ikke udnyttes. Og der er forskel på at hjælpe og så blive udnyttet. Som sagt, så sagde jeg, at vi formentlig vil se en revolution i Grækenland og social uro. Men det vil vi også se i Portugal og Spanien, Italien, Irland, USA og Frankrig. Og det omkring økonomien er, at Tyskland allerede nu begynder at være påvirket. Og der kommer en stor social uro i Tyskland, som gør, at man lukker kassen for Sydeuropa. I England, der vil vi i efteråret se, at de vender ryggen til EU og euroen. Det er de begyndt at gøre allerede, fordi at de er kun interesseret i økonomi, som man siger nede i Europa, og England har ingen interesse i andet. Nej. Og med hensyn til naturkatastrofer, det vil være oversvømmelser, som jeg har været inde på. Så alt i alt, så synes jeg, at vi skal prøve at fokusere på den sociale bevidsthed, som kommer i år, hvor at vi begynder at stå sammen, vi begynder at hjælpe hinanden lidt på kryds og tværs. Alt afhængig af, hvor meget man kan yde. Og det synes jeg, vi skal fokusere på, fordi det bliver dejligt. Så det vil sige, at man skal lave samskuespil og så videre, og hygge sig med hinanden. Ja, men der skal være fokus. Der skal ikke være fokus på forbruget, men fokus på en social... Medmenneskelighed. Ja, lige præcis. Så det er sådan nogenlunde, hvad der kommer til at ske generelt i Danmark og i Europa i år. Og så vil jeg gå over til nu at forklare om hver enkelt dyretegn i den kinesiske astrologi. Jeg bliver mødt af mange mennesker, som siger, jamen hvad har det med os at gøre, den kinesiske astrologi og de kinesiske dyretegn? Jo, men om man inddeler astrologien efter vestlige forhold eller efter østlige, det er sådan set det samme. Fordi vi er hver især født på et bestemt tidspunkt, og universets indstråling, eller det vil sige stjernerne og astrologiens indstråling, den er jo ens, om man bor i Timbuktu eller om man bor i Silkeborg. Så det påvirker os alle sammen, og uanset om vi siger, at det er en skorpion eller om det er en slange, så er det egentlig det samme. Så derfor vil jeg nu fortælle hver en, hvad det er, der kommer til at ske i år for jer specielt. Så alle slanger, dem der er født i for eksempel i 1953, der fylder 60 i år, eller i 1941, som bliver 70 og så videre, eller yngre, min egen datter, som er fra 89, det bliver et godt år.
Men man bliver knap så heldig med det økonomiske. Så prøv at bevare kontrollen omkring økonomien, og lad være med at lave usikre investeringer. Det vil så sige virkelig tænke sig om, inden man investerer i noget som helst. Fordi det bliver specielt omkring økonomien, at tingene kan drille lidt. På de andre områder vil den ikke drille. Hvis vi tager en drage, det var jo drageår, eller vi er lige gået ud af et drageår, og drager er jo i dragens år meget heldige. Med drager i år vil det komme til at forholde sig på den måde, at var man meget heldig sidste år, så vil man også være heldig i år. Var man meget uheldig sidste år, så vil det fortsætte i år. Så det vil så sige, at det kan være begge dele for en drage i år. Men hovedreglen er, hvis det er sådan, at man som drage har lavet forandringer sidste år, har lavet disse forandringer, så vil der ikke komme forandringer i år. Det kan for eksempel være, hvis man sidste år gik fra arbejdsløshed til arbejde, så vil man fortsætte med at have arbejde i år. Hvis man sidste år flyttede, jamen, så vil man blive ved med at bo der i år. Hvorimod, at hvis der var tegn i sol og måne på flytning sidste år, men det kom man ikke til, jamen, så er det flytning i år. Altså afhængig af, hvilke forandringer man lavede sidste år, vil der enten komme forandringer i år, eller ej, eller ikke. Godt. En hare bliver året bedre for, fordi en hare kan godt lide et roligere tempo, og året i år bliver roligere. En hare har som regel en god økonomi, og det vil også være et godt økonomisk år for en hare i år. En hare skal passe på med ikke at blive bedraget i år. Og kan I huske det, jeg sagde med at holde fokus på økonomien, og at holde fokus på ikke at blive bedraget, at bedrageri bliver afsløret i år. Men for en hare vil det formentlig blive til, eller mange harer er der risiko for, at de bliver bedraget i år. For en tiger, kan du give et eksempel på bedrag, altså de bliver lukket ud i et eller andet, eller... Jamen en hare er jo en meget social personlighed. Ja. Og det vil så sige, at kan måske ønsker at hjælpe et andet menneske med at låne vedkommende nogle penge til et eller andet. Som de aldrig får igen. Og de får dem ikke igen. Nej. Det er et af de eksempler, som der vil blive fokus på. Så det vil så sige, at man skal lige tænke sig om en ekstra gang, fordi en hare vil så gerne hjælpe sine medmennesker. Og det er jo en stærk personlighed. Eller det er jo godt. Så er der alle tigermenneskerne. Det bliver et vanskeligt år. I skal også passe på med økonomien. Og ikke involvere jer i andres penge. Og det vil så sige, lad være med at låne andre mennesker penge. Lad være med at låne penge ud. Eller lad være med at låne penge fra andre mennesker. Fordi økonomisk skal I altså passe på. Så det er det med at spare op til det, man skal investere i, eller det, man skal købe, i stedet for at låne sig til det. Fordi at lånemarkedet bliver usikkert. Så kommer vi til en okse, som er bedste ven med slangen. En okse er jo normalt en personlighed, som har det godt med hårdt arbejde. Og det bliver altså belønnet i år. Hvor at tidligere tiders hårdt arbejde bliver nu belønnet. Det vil så sige, at en okse kan se frem til et positivt år. Men økonomisk vil man også opleve, at man ligesom skal gå ned i gear. Det vil så sige, at tingene kommer ikke så hurtigt. Pengene løber ikke så hurtigt. Investeringerne giver ikke så godt et afkast, som man gerne vil have. Så kommer vi til en rotte. En rotte er jo en god familieperson. En rotte er god til at tjene penge. Men i år spar på pengene. Organiser dig og vær tålmodig. Så det der med en rotte, der er god til at investere, pas lige på med det i år. Så kommer vi til grisene. En gris kan godt være uheldig i år. De plejer ellers altid at have penge. Ja, Ifølge den kinesiske.
Ja, jamen, en gris har jo den personlighed, at uanset hvad, en gris kan gå på et loppemarked og finde en millioninvestering. Kan finde penge, kan finde investeringer, kan finde ting alle steder. Ja. Men slangen så vil blive uheldig for en gris. Så derfor vil mit råd til alle grisene være, undgå store ændringer, undgå store planer, lad være med at flytte, lad være med at få nyt job, lad være med at få børn, lad være med at optage lån, men spare. Fordi at det en gris involverer sig i, vil være uheldigt. Så nu er jeg advaret. Så den kan ikke gå på loppemarkedet den her gang. Det bliver et potteskov. Ja. Hvor at man måske investerer 1000 kroner i et maleri, som man tror kan give 10.000, og så er det ingenting værd. Ja, det er ikke noget værd. Så uheldig omkring penge og job og flytning og børn og så videre. Så man skal bare blive i hulen. Ja, man skal nærmest grave sig ned. Det er de jo også gode til. Ja. Så kommer vi til hundene. Det bliver et godt år. Nu er jeg selv en hund, så det glæder jeg mig til. Det bliver et rigtig godt år for os hele tiden. Vi får en økonomisk succes, og sikkerhed og stabilitet, og vi hunde, det kan vi godt lide. Så kommer vi til hanerne. Det bliver også et godt år for hanerne, specielt her i foråret. Men også haner skal være opmærksom og have fokus på deres økonomi. Og de skal være noget konservative med hensyn til penge. Og det er haner jo normalt ikke så gode til. Fordi haner kan godt lide at gale op og bruge en masse penge og så videre. Og det skal man altså lade være med i år. Så kommer vi til aben. Vil du gentage hanen igen? Et godt år for hanen. Foråret bliver rigtig godt, specielt foråret. Ja. Og man skal være opmærksom og fokus på økonomi. Man skal være konservativ med hensyn til penge. Det vil så sige, lad være med at bruge nogle penge, I ikke har. Lad være med at låne jer til penge. Lad være med at tro, at hvis bare I skifter job, så får I flere penge og så videre, fordi at det bliver problematisk. Så kommer vi til aben. Afhængigt af hvad der skete sidste år for en abe, så vil der enten komme ændringer, eller også vil der komme status quo. Det vil så sige, at hvis der skete nogle ændringer sidste år for en abe, så vil der ikke ske ændringer i år og omvendt. Mit råd til en abe er, lad være med at bekymre dig om økonomien, fordi det kan aber godt have en tendens til. Slap af og prøv at stresse ned i tempo. Fordi året er til meditative ting og sager. For eksempel begynde at gå til yoga, eller til afslapning, eller til det koster jo også noget. Ja, man kan godt sidde og meditere hjemme i sin stue, og det er absolut gratis. Og det vil være godt i år, fordi året er til det. Hvor man lige tænker sig om en ekstra gang, inden at man begynder at være kreativ, for aber er meget kreativ. Så kommer vi til et får. Det bliver et heldigt år for et får. Og til dem vil jeg sige, fokusere på de der meditative områder. Fordi for et får er et familiemenneske, og penge synes aldrig at være det vigtigste i et fårs liv. Så det bliver et heldigt år, hvor at fokus vil være på de områder, som fåret godt kan lide. En hest. Alle heste skal undgå direkte konfrontationer og retskonflikter. Der vil være en tendens til, at heste enten skal afslutte retssager, eller bliver trukket ind i retssager og konfrontationer. Og der skal man altså prøve at undgå det så meget som muligt, fordi der vil være en tendens til, at man taber en retssag, eller taber en konfrontation osv., hvilket hesten normalt ikke gør, men altså i år vil hesten være uheldig på de områder. Og så, som sagt, skal man passe på økonomien. Så generelt kan I nok se, uanset næsten hvilket dyretegn vi taler om, så har det noget at gøre med økonomi. Og vi skal alle sammen virkelig begynde at tænke os om nu også, at det er nødvendigt at købe bluse nummer 100 og hænge ind i skabet, eller om vi i stedet skulle overveje at dele det mad, vi har med naboen. Det vil sige, at alle det tøj, som jeg har kasseret og så anbragt i en stor pose, har jeg jo sådan set smidt ud til de små søde sorte nære der, eller sorte.
i Afrika, som min søn sagde, nu har jeg båret det ned. Ja, Det er jo også at dele, ikke? jo, men tendensen vil jo blive, at vi deler med hinanden. Vi bytter med hinanden, altså i naboens tegn, ja. Hvor at den der sociale bevidsthed ikke vil blive, ikke kun vil blive en hjælp til udlandet, men nærmere en hjælp til naboen. Jamen, det er jo også nødvendigt, jo ikke? Altså generelt. Jo, men den tendens har vi bare ikke set før. Nej, men der er der nogle mennesker, der har dyrket deres naboer. Ja. Det er det, så vil de jo så sige, ja. Altså, som en sagde i fjernsynet her forleden dag, jamen, jeg deler gerne og holder øje med min nabo, som bor i hus, ikke? Men så sidder der en og siger, hvad med lejligheder? Jeg ved ikke knap nok, hvem jeg bor i opgang med, ikke? Ja. Og det er det, vi skal til at begynde at dyrke, ikke? Ja, men også, folk vil også samle sig i sociale grupper, som vi kan se tendensen nu i København, hvor at man begynder at køre rundt til supermarkederne og få overskudsmaden, og den fordeler man så til de, der har behov. Og den tendens vil blive Mere og mere. meget Ja. mere og mere her i år. Der har også været en udsendelse om, hvordan at de lister sig bag supermarkedet efter lukketid, ikke? Og tager det overskudsmad. Ja, men det også deler ud. Ja, Altså. men det er, hvor man hopper op i en container og hugger det med og så videre. Men den her tendens er, at supermarkederne selv, alt det mad, der har overskredet den sidste salgsdato, det bliver nu ikke bare kastet i en container, men det bliver foræret gratis til de støtteorganisationer, som går ind og støtter hjemløse og hvem der ellers har brug for gratis mad. Og det vil vi se i hele landet. Så er det slut med overflodssamfundet? Det er i hvert fald slut med, at vi tror, vi er et meget socialt engageret land, og vi tror, vi er rige og så videre. Det er vi også set med andres øjne, men vores velfærd er truet. Og det vil så sige, at vi skal alle sammen til at tænke over, hvad er det for et samfund, vi gerne vil have fremover. Hvordan skal velfærden skabes? Skal vi blive ved med at spare på omsorg for de ældre? Skal vi ikke i stedet for vise en anden form for omsorg? Skal vi ikke prøve at investere mere i vores børns uddannelse, og i stedet for hele tiden at skære ind til benet? Det bliver altså nogle tendenser, hvor at diskussionerne bliver høje i år. Nu sagde du børns uddannelse. Jeg sad og tænkte på, nu er der jo snak om en ny skolelov. Er det realistisk i sådan et år som det her? Når økonomien, man skal passe lidt på med økonomien. Jeg tror, det er realistisk. Man taler også om, at kommuner og regeringer og så videre vil lockoute lærerne for at få dem til at makke ret. Og den tror jeg ikke på. Regeringen kan ikke finde et flertal for det. Regeringen vil hele tiden løbe rundt som en høne uden hoved. Det er det billede, jeg ser på regeringen lige nu. Brandslukning, som jeg var inde på først. Og derfor vil der ikke... Jeg tror ikke på, at... Men det er så min personlige overbevisning. Men jeg tror ikke på, at lærerne som sådan vil blive lockoutet. Der vil blive en forhandlingsløsning, og vi vil se tendenser til hele deres skolen for børnene. Og det vil der være mange forældre, som vil være interesserede i, fordi så sparer de på SFO'en og så videre. Hvorvidt at det er godt for børnene, det tvivler jeg på. Fordi... Nu er jeg jo selv en af dem, der har været i heldagsskole, ganske vist i et andet land. Så jeg sad nemlig og tænkte på det, dengang det blev foreslået, fordi at det land der, det er jo sådan set mere eller mindre gået, altså det er ved at gå fra det, hvor de synes, at den nordiske model er bedre, den vi har i dag. Hvor jeg i hvert fald kom i skole kl. 9, og så gik jeg kl. 5-6 stykker, ikke? Og jeg levede på skolen, ikke? Jeg spiste på skolen og det hele, ikke? Men nu er der også mange mennesker, der ikke har råd til at give deres børn mad på skolen. Hvad vil de så gøre? Skal de give dem 2 madpakker med, og skal barnet simpelthen identificere sig med skolen? Eller bliver det så en institutionsbarn derefter i fremtiden, eller hvad gør det? Ja, lige præcis. Jeg ved det ikke. Jeg ved bare,
eftersom der er fokus på økonomien, der er ikke råd til mere. Men altså, jeg er bange for, at resultatet bliver en heldagsskole. Og jeg synes, at det er synd, hvis det er sådan, at det sker på, at børns kreativitet lider derved. Et barn under 7 år har altså behov for at lege og være kreativ, og skal ikke sidde stille en 7-8 timer hver dag. Det er synd og skam. Men det er jo så det, de vil lave om, hvor de vil lave nogle ekstra timer midt på dagen, hvor de kan bevæge sig, altså dyrke gymnastik. Ja. Men er det robotter, vi planlægger faktisk at udklække? Jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke. Jeg ved men bare, det er bare sådan den der beskrivelse, ikke? Jeg ved bare, at heldagsskolen formentlig bliver indført. Men det sker ved, at man forhandler sig til et resultat. Ja. Og jeg ved, eller det jeg kan se, det er, at lærerne, de vil strække sig meget langt for at være medspillere og påvirke det resultat. Fordi lærerne ønsker jo det bedste for børnene. Ja. Men der er jo ikke noget, der er godt, før det er afprøvet, vel? Nej, og jeg tror ikke på, at en heldagsskole er godt. Jeg tror ikke på det, men det er min egen private holdning. Jamen, jeg læste også, at det skulle afskaffes, den frie skole. Ja, men det er jo mere for at få et varieret indkomstgrundlag for børnenes forældre. Og det tror jeg ikke. Altså, det er jo igen det der med, at vi ser en hel masse forskellige forslag poppe op, uden at der egentlig er noget hold i det. Ja, og det svarer jo til lidt det der med at flytte skyggen. I stedet for at folk hele tiden diskuterer økonomien og så videre, så flytter vi skyggen over og diskuterer noget andet, uden at der bliver noget ved det. Ja, Marianne, vi må hellere fortsætte. Ja. Jeg har nu til slut vil jeg fortælle om de børn, som bliver født i år. Og som jeg startede med at sige, jamen, så har vi jo alle sammen en ascendant. Hvorvidt at det er den vestlige astrologis ascendant eller den østlige astrologi, vi bevæger os indenfor. Jamen, så er den time på døgnet, hvor at vi bliver født, påvirker vores personlighed, og det vil være det, som vi i første omgang lægger mærke til ved den anden person. Det er ens ascendant, det vil så sige måden, hvorpå at andre folk opfatter en. Hvis du er født i rottens time, nu taler jeg om de børn, der bliver født i slangens år, altså fra den 10. februar i år til den 30. januar næste år. Hvis et slangebarn er født i rottens time, som er fra kl. 11 om aftenen til kl. 1 om natten, det er en charmerende lille størrelse, veltalende, sød, meget følsom, men hvis sådan et lille slangebarn bliver provokeret, så kan den være meget giftig. Og I skal stadigvæk huske på, at en slanges personlighed er, at en slange glemmer aldrig og kan vente i mange år på at få hævn. Men hævn, det får den. Hvis barnet bliver født i oksens time, som er fra kl. 1 om natten til kl. 3 om natten, så er det et stadigt og ufleksibelt barn. Det er dødscharmerende, udholdende og snedig, men stadig og ikke samarbejdsvillig. En tiger, en ged, er født mellem 13 og 15. Det er en kunstnerisk anlagt slange. Den skaffer sig altid midler til det søde liv, og den forstår at leve det søde liv. Så det vil sige, at der er en alkoholiker der. Formentlig. Men det kan jo også være, et luksusdyr, som lever af fest og farver. Og uanset hvordan og hvorledes, så vil der altid være penge til det. Så har vi aben, der er født mellem 15 og 17. Det er virkelig et geni. Den er uimodståelig, med stor visdom og stor glamour. Den vinder altid, og er meget humoristisk anlagt. Så her har vi en onkel Jørg-type, der virkelig er dygtig til at tjene penge, til at vinde penge, og har stor viden omkring det. Så et slangebarn, der er født i abens time, kan blive en stor investeringsrådgiver. Så har vi hanen. Så har vi en ny finansminister, jo, ikke?
Ja, det bliver en god finansminister. Vedkommende vil altid vinde budgetaftalerne med EU. Hanen fra 17 til 19 er en god gruppeleder, altså en gruppeledertype. Den kan være magtsyg, hvilket mange haner er, ihærdig og dygtig. Så har vi hundens time fra 19 til 21. Det er en loyal og filosofisk anlagt slange med store moralske principper. Så når vi taler om etik og moral, så har hunden absolut de største moralske principper, hvilket ikke gælder for alle slanger. Grisens time er så den sidste, fra 21 til 23. Det er Wien kvindesang. Den nyder livet i fulde drag. Den laver altid gode aftaler for sig selv, opnår altid gode kreditter og er kreditværdig, og hele livet går med Wien kvindesang. Så her har vi også en festabe. Ja. Men der er forskel. Den ene har jo mulighed for det, den anden det er bare fest, ikke? Jo. Så det kan jo være, at det bliver belånt. Ja. Men der var et sted, hvor du egentlig snakkede om slangen. Den, der var på slangen. Der fik jeg sådan et flash til en af Walt Disneys. I Robin Hood, der er der en slange. Og den er også snedig og sådan. Ja. Og faktisk lidt magtsyg også, ikke? Ja. Der er lidt forskel på, hvordan at som vi i Vesten ser på en slange, og så hvordan man ser på en slange i Østen. Og den vestlige facon, altså den måde, hvorpå vi ser på en slange i Vesten, er jo tit lidt, man synes, en slange er snu og snedig, og den er farlig, og den skal man passe på. Og den skifter ham og sådan noget. Ja, og man ved aldrig lige, hvor man har den, og man skal passe på dem og så videre, ikke også? Hvorimod at i Østen er et slange altså meget, meget velanskreven og velset. Og hvis man for eksempel går til Hongkong, og jeg ved ikke, om du for nogle år siden så den største restaurant i Kina, som er ledet af en kvinde. Hvis man så den udsendelse, så starter den med, at hun er klar over, at hendes forretning vil komme til at være succes, fordi det er en slange, der har anlagt sin rede lige uden for hendes indgang. Okay. Og det hænger sammen med den kinesiske overtro, men også slangen som symbol, fordi slangen er symbol på penge. Og slangen er et godt symbol. Men jeg troede, at grisen også var et symbol på penge. Men det er på en anden måde. Altså i Kina går man jo meget op i penge, og så videre. Ja, og potensen, den har du faktisk slet ikke nævnt overhovedet. Fordi de spiser også slanger for at opnå en større potens, kineserne. Ja, men det er jo jeg synes, at alt det naturmedicin, man får fra kineserne, det har noget, der er relateret til potensen hos mændene. Sex, pengemagt. Ja, det er rigtigt. Det er lidt det går på. Men det er jo også næsehornen og så videre, der bliver udnyttet. Så det er jo ikke kun slangen, det er jo mange forskellige ting. Men altså, hvis en slange bygger rede ved et hus, så er det hus godt økonomisk heldig. Jamen, så må du jo godt bygge en rede, bygge en rede udenfor. Den må ikke være giftig. Nej. En sød lille slange. Ja. Men Marianne, det var jo sådan set, hvis vi nu skulle opsummere det hele, så skal alle på en eller anden måde passe på mere eller mindre økonomien. Ja. Men det skaber jo ikke vækst i Danmark. Nej. Det er jo det, vi har problemer med. Ja. Det er, at vi skal jo frigive nogle penge, for at vi kan arbejde med vækst. Og det er jo også derfor, der blev lavet en undersøgelse i december, ikke om hvor meget vi købte ind i julen, ikke? Altså. Ja, og det var ikke så godt som sidste år. Nej. Men altså, jeg er bange for at må skuffe jer, hvis vi har receptioner, det vil vi blive ved med. Der er noget, der tyder på i Sol og Måne, at det først i 2015, sidste halvdel af 2015, vil begynde at gå positivt frem for os. Så jeg synes, hvis vi skal prøve at fokusere på, jamen, hvad kan vi gøre med de samme midler, og hvordan kan vi være gode ved hinanden, være gode ved vores gamle, sørge godt for vores børn.
og fokusere på det, i stedet for bare hele tiden at stresse rundt og fokusere på øget forbrug. Fordi vi overlever trods alt alligevel, ikke? Ja, man kan sagtens spise sig på det mæt. materielle, ikke? Man kan sagtens spise sig mæt i andre ting end rødbøffer. Ja. Så det vil sådan set være mit råd til folk. Lad være med at bruge penge, I ikke har. Spar på dem og fokusere på nogle sociale ting i stedet for. Fordi at det bliver et år, hvor at vi har fokus på omtanke, overvejelser, meditative ting. Og med disse ord, så vil jeg sige tusind tak, Marianne Petersen. Hvis I vil vide noget mere, så kan I gå ind på kaluna.dk, caluna.dk, for du har faktisk også skrevet nogle bøger, ja. Og du har også været forlægger, så der ligger faktisk også nogle bøger om håndlæsning ude på din side, som man kan erhverve sig. Men kaluna.dk, og det er Marianne Petersen, som jeg siger tusind tak for det gode råd om slangens år, som starter her den 10. februar. Ja, tak. Og have det rigtig godt, og jo, godt over til dig. Ja. Jeg vil ikke sige det til mig, jeg tror, jeg vil ignorere det. Så håb på det bedste. Gong sig for dig. Ja.